præcis, ja. Det er, og det er rigtig lækkert. Og hvis man kan sagtens spise dem rå. Man kan sagtens spise dem rå faktisk også. Nipse lidt til det. Så har men krabberne, de er simpelthen så... ja, de vil bare gerne have maden. Så vil de tage fat i den alt hvad de overhovedet kan, og vil allerhelst stikke af med den. Så det vil sige, når man begynder at hive den her op, så vil krabben blive ved med at holde fast i den for at få lov til at beholde maden. Men det vil jeg sådan set også gøre, hvis jeg kun var sikker på et måltid om ugen, måske kun hver anden uge, hvem ved. Så kan man snille lige få dem op, og så har man bare lige nettet klar til at indfange dem med, og så over i spanden. Værsgo. Det er jo sådan, at det er sjovt med hummeren, det er normalt fra naturens side af. Så nu kommer han altså lige op. Kan han ikke magte dig? Jo, det kan han godt, men det sørger jeg bare for, at han ikke gør. Det er jo meget sammen, simpelthen. Nu skal jeg bare se her, hvis vi lige prøver at tage fat på dem lidt stille og roligt. Selvom vi kalder dem en sort hummer, nu skal jeg lige passe på min maveskin. Så er deres naturlige farve, den er faktisk blå. Nej, hvor er den flot. Og det der så er i det, det er lige når de er små og skifter skjold ofte, så beholder de den her blå farve rigtig lang tid. Men jo længere tid de går med det samme skjold, jo mere forsvinder den her flotte blå farve, vi så under halen. Fordi det bliver slidt af sollys og alger og skidt og møg og alt den der slags. Og så bliver den efterhånden mere og mere sort i det. Og lige den alder, hvor vi fanger dem for at spise dem, der er de mellem 7-10 år gamle og går næsten med deres skjold et helt overgang. Næsten. Så det vil sige, at deres skjold kan nå at blive rigtig, rigtig slidt. Her kan vi se, hvordan hans sidste skjold det så ud. Er det her fra Limfjorden her? De er alle sammen fra Limfjorden, alt hvad jeg har taget med i dag. Ellers ville det jo være sådan noget. Hvor gammel kan de blive så nu? Den ældste, man har sådan registreret, den var, den blev altså kun 50 år gammel. Men den største, man har fanget i danske farvand, den var 1 meter og 26 cm. Fra glospids til halespids. Det er altså cirka herop til. Og så var den altså 32 år gammel. Så de kan blive pænt store. Problemet er bare, at kløerne de vokser hurtigere end resten af kroppen, på, når de bliver på, når kommer på den anden side til 20-årsalderen. Det er ligesom vores ører og fødder. Men, så det vil faktisk sige, at kløerne de bliver ved med at vokse. Og så på et eller andet tidspunkt, så vil kløerne være større end resten af kroppen. Og så vil hummeren simpelthen ikke kunne bruge de her klør længere til at spise med. Det skulle så lidt til, at jeg skulle rette rundt med to hænder, der vejer hver især 92 kilo. Ja, det vejer jeg altså. Sådan, det må jeg lige leve med. Men så kan jeg jo ikke få noget, og så vil den jo dø af sult. Så det er sjældent, vi når at se de her kæmpe store hummer, fordi de ikke kan bruge deres klør længere. De har ikke kræfter til at slippe rundt på dem mere. De kan så være heldige, at deres klo den falder af, fordi så vil der bare vokse en ny klo ud, som de så kan bruge til at spise med. Og den vil nemlig være mindre end de gamle klør, og det vil tage lang tid, før at kloen den får den samme størrelse som de gamle. Det var et godt spørgsmål. Altså jeg bruger det laveste trick i bogen. Det er jo, at jeg hiver op i skørterne og ser, hvad der er. Og så er jeg helt sikker. Det er ikke så populært på diskoteker, men lige i dyreverdenen, der er det okay. Nu skal I se. Der er ellers tre tricks til det. Der er jo nogen. Fiskerne, de behøver ikke kigge op under skørterne, det har de ikke tid til. De kigger bare på selve skjoldets form, eller halen, haleskjoldet er. Hvis haleskjoldet det går direkte ned, så det er en hanhummer. En hundhummer, hendes skjold lige på det nederste, der præder det ud til siderne. Altså hun har en lidt større rumpe, så at sige, men det er også fordi hun skal være rundt op på op mod 900.000 æg på samme tid. Så der har hun altså brug for en ordentlig hale til at være rundt på det her. Så ud fra det, så kan vi godt sige, at det er en han. Vi kan godt se, at det går lige ned. Men det er svært at sige, når vi ikke har en hund at sammenligne med. Så der har jeg også fået at vide, at hundhummere, de vil altid have lidt hårn siddende hernede.
så man kan altid se, at det er en hundhummer, fordi hun altid blander rogn. Nu har jeg altså en par hundhummer derhjemme, og der er ingen af dem, der er rogn siddende der. Så ja, ærgerligt bærgerligt. Men den allermest sikre måde, måske også den lidt farlige, det er, at man simpelthen vender den rum, som jeg har her, og så lige passe på, at den ikke får fat i ens maveskin. Og så kig på stedet lige mellem halen og resten af kroppen. Der sidder to stikjavler lige herinde. Og hvis de her stikjavler, de er helt hårde og pansrede og lidt lange i det, så er det en hanhummer. Hvis det derimod er lidt bløde, som resten af de her femmerben, der sidder her, og lidt kortere i det, så er det simpelthen en hundhummer, vi har med at gøre. Og det er altså hanhummerens to tidsmænd, der sidder her, og hundhummerens, ja, man kan kalde dem guidefinder måske, fordi de hjælper han derhen, hvor han skal hen, når de skal forbedre sig. Så det er jo egentlig meget smart. Men det er simpelthen her, vi kender forskel på det. Og dertil, så hvis man er rigtig sej, og nu er en af mine venner, han påstår i hvert fald selv, han er rigtig sej, han er chefkok, og han siger, at man kan smage forskel på, om det er en han- eller hundhummer. Og det er fordi, at hanhummeren, de er simpelthen så fulde af hormoner, testosteron og deres egen mandighed, så de smager tis for den trænede tunge. Hvorimod hundhummer, de smager lidt mere sødligt i kødsmagen, og har lidt mere saft og kraft i sig. Men altså, der skal man virkelig have spist mange hummer. Tør du? Stoler vi på ham? Ja, godt, men så skal I være helt stille. Prøv lige at komme og lægge øder op til den. Hvad kan du høre? Ja, er der flere, der lige vil prøve at lytte? Nej! Ja, så kom herop og læg øret til. Så skal vi lige tjekke, hvordan hummeren den har det nemlig. Vi holder i. Prøv igen. Så, der sker ingenting. Lige så stille og roligt. Klik, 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 klok. Der var det lige en uoverensstemmelse der. Er der ikke lige en af de voksne, der også vil prøve? Det tager du varmt. Du ser modig ud. Jo. Det er jo selvfølgelig kun for at fornøje os andre. Så skal vi have helt stille igen. Kan vi høre dig? Ja. Klik, klik, klik. Det der sker lige nu, det er, at hummeren den har sine to gæller herinde under topskjoldet, sammen med en masse vand. Og når han så er over vandet, så begynder han at lave spytbobler herinde ved siden af munden på begge sider. Man kan næsten se det derinde, hvordan der sker noget bevægelse. Og så hver eneste gang, at han laver sådan nogle spytbobler, så henter han simpelthen ilt fra luften og blander det op med vandet herinde. Og så kan han overleve på det i op til 3 dage. Men så sker der bare noget bagefter, efter de her 3 dage. Det er fordi, han går også på toilettet i det her vand her. Så det vil sige, at efter en 3 dage, der er vandet det er simpelthen så smask ulækkert, at han vil drukne i sit eget, lort. Så derfor, så skal han altså have noget nyt vand, så han kan gå på toilettet i det hele tiden. Og hvis han får det her stort køligt sted, så kan han faktisk overleve op i længere end de her 3 dage, fordi så har han også toiletforholdene i orden. Og det samme gør krabben, og det er faktisk derfor, at jeg kun vil have lige den der 1 cm vand nede hos krabberne. Fordi hvis nu der er vand nok til, at det dækker det, jeg ved godt, der kommer mange krabber ind i løbet af dag, og så bruger de rigtig meget ilt. Og så sådan en balje vand, der er der altså ikke ilt nok til så mange krabber i løbet af en dag, så overlever de måske en time, så er alt vandet, eller al ilten i vandet, det er væk, og så begynder de bare at dø, fordi de ikke kan komme ud af det. Så lige nu der ligger de bare og laver de der kliklyde. Og hvis man er modig, så kan man jo lige sætte sit ørerne ned og så sidde og lytte til, hvordan det bare klikker og summer hernede. Og det er fordi, de sidder og trækker vejret på den måde. Så ham her, han kan snit holde til, at jeg tager ham op og ned. Det er han også ved at være trænet, det er ikke hans første udstilling efterhånden. Han har både været i Hobro. Du kan godt høre, det siger klik. Ja. Så det her, det er ikke det er noget problem, og tro mig, jeg vil ikke tage dyr med, som jeg ikke ved kan holde til det. Ålen derovre, den kan overleve op til 28 timer. Sønilken kan overleve i hvert fald 14-16 timer. Blåmuslingerne kan klare sig en hel uge op på tørt land. Og søstjernerne også op til de der 12-14 timer. Så det er generelt nogle ret hårdføre dyr, jeg har taget med. For ellers ville de jo heller ikke klare sig så godt i løbet af sådan en dag. Prøv at kigge på den. Bevæger den sig lige nu? Ja. Net. Prøv at se alle sugekopperne. Der er der gang i den endnu. Og faktisk sådan en arm her, den kan altså overleve op til en hel måned, måske endda 2 måneder, uden resten af kroppen. Og det er fordi, en søstjerne er så sej, den kan klare sig uden mad i hvert fald 3 måneder. Så sådan en arm her, den har altså ikke rigtig brug for resten af søstjerne. Den klarer bare sig selv. Så det er sådan lidt af et horror show at komme ind til min akvarie i ny og næ, fordi der er hummerne været i gang med at nappe arme af og få at spise noget af søstjerne. Og så er der nogle arme, de kravler bare sådan rundt på pladsen. Det her, det er jo simpelthen dem, man kalder. Hvad det hedder? Hov, det må jeg undskylde. Det her, det er jo en søanemone, og lige den her, det hedder så en sønælke.
Og det er også den, man plejer at kalde almindelig søanemone, fordi det er simpelthen den søanemone, vi har allerflest af i hele Danmark. Men de er jo for en sådan set lidt spændende dyr, de lever deres eget lille stille liv, hvor de simpelthen sidder og folder sig ud med deres op mod, jeg mener, det er en krop omkring op mod 200 tentakler, de har, som de bruger til at fange mad ind med. Og så lige der i midten, når de fanger noget mad, så fører de maden lige ind til munden, der er lige den der spræk der i midten. Og dernede, der har de sådan lidt gællende et kælder, men det er den arm som filter, hvor de sætter maden fast på, og så bliver maden bare opløst lige. Og det er, lidt seje, fordi de lever lige der i tidevandszonen, altså der hvor vandet det går op og ned. Og så kan de faktisk lukke sig på den her måde, når de kommer over vandet og klarer sig i hvert fald en 14-16 timer uden problemer. Hvis du sidder på den her side, så er det lidt nemmere. Hvis du prøver at sidde lige som jeg sidder. Sådan, og så går du bare videre. Hold den helt strakt ud. Hold den helt styr på krabben. Når man så har udvalgt en krab, så går man hen til den grønne linje et eller andet sted. Og så sætter man stedet på hook med sin krabbe og sætter en finger på den sådan her. Så løber den ingen steder. Og så venter vi bare ind til at alle er klar, så starten kan gå på krabben. Vi kan lige bede om lidt tillid. Så kan I høre her, der er lige nogle regler, vi skal være enige om. Det er sådan, jeg har set rigtig mange, der har vundet mange krabbevedløb på den her måde her. Og det er for det første, det er rigtig, rigtig synd for krabben, at man bare går og skubber den frem. Men det er jo heller ikke rigtig krabben, der vinder vedløbet. Så hov, der er lige en krab, der stikker af der. Du skal lige holde styr på den. Så det man skal gøre, for at vinde et krabbevedløb, det er, at man simpelthen skal frigive krabben, og så prikke den på benene, så løber den selv. Og så bruger man hænderne til at guide den. Og hvis det er helt, hvor man gerne vil. Lige om et øjeblik. Så skal du bare skubbe dem på benene. Du skal lige have krabben op på den rigtige side. Så. Krabben ind bag mållinjen. Sådan. Godt. Så starter vi om 3, 2, 1. Og go. Så er bare om at få krabben hurtigt ind her til midterlinjen. Hvem kan hurtigt skal til krabben ind? Hun vil skubbe den afsted. Jamen nej. Ja, det ser rigtig godt ud. Og Bjarne tror, vi har en første plads. Og en anden plads. Hvem kan tage tredje pladsen? Hey, jeg tog, I går lige hen. Hvem tager tredje pladsen? Der blev skubbet der, så jeg. Så hvem tager tredje pladsen? Der er stadig. Der bliver tæt løb. Der er tæt løb her. Og vi har en tredjeplads, sådan! Første dag med tredjepladsen. Ej, Gustav, du vandt ikke. Hvor har vi førstepladsen henne, det var dig. Så har vi andenpladsen her, ikke? Og tredjepladsen herovre. Hvor bliver tredjepladsen? Det var egentlig redningsfest, mener jeg. Ja, det er ham der. Ja. Du skal herop. Der sker ingenting. Nu skal I høre. Det er sådan, at I har nu simpelthen vundet nogle 55 millioner år gamle hajtænder fra Marokko af. Og det er sådan, at der ikke kun til dem, der har vundet, men det er også til alle dem, der har været med, er der i hvert fald en hajtand. Men til førstepladsen, og du hedder? Markus. Markus, du har vundet hele 4 hajtænder. Giv ham lige en ordentlig hånd. Sådan. Der var 4 der. Tillykke med det. Så havde vi andenpladsen. Hvad er dit navn er? Axel. Axel, godt kæmpet. Du har vundet hele 3 hajtænder. Giv ham en ordentlig hånd. Sådan. Der var lige der. Værsgo. Og så har vi den til sidst til på tredjepladsen. Der var en rigtig hård kamp der til sidst. Hvad du hedder? Lasse TT. Giv lige Lasse TT en kæmpe hånd. Det var rigtig godt. Du har vundet hele 2 hajtænder. Sådan. Jeg skal lige udvælge en rigtig god en til dig nemlig. Det var rigtig godt kæmpet. Værsgo. Og så alle andre, I kommer bare over og kan gøre krav på jeres ene hajtand. Alle krabbeførende. Så bare husk, der er en til hver. Jeg hedder Thomas Johansen. Ja. Og jeg kommer så fra Limfjordsmuseet i Løgstør, hvor jeg er naturvejleder. Ja. Det er lige det, du skal have med, ikke? Thank you.